Men det er lidt... Er det ikke sådan sjovt, det her også? Ja, det er What the fuck? Måske ikke jo for nåler. Det kunne være ret grineren, hvis det var 20 minutter. Jeg spiller på en dobbelt GR-tegn. Det tror jeg. Specielt med de her restraints. Så nu, gutter. Og nu begynder jeg også at blive bare en lille smule nervøs, ikke? Ej, hvor er det freaky, man bliver kørt ud over kanten. Ej, nej. Ej, okay. Ej, jeg er virkelig... Jeg presser. Det her, det er musikken for Tower of Terror. Jeg ved det godt. Jeg vidste også godt. Ej. Hvad sker der? Fuck, jeg kan ikke lide det. Shit, man. Det var sjovt. Det er en af de mest nervepille, for det synes jeg så meget. Fuck, det var sjovt. Det var mere nervepille end Cobra, synes jeg. Fuck, man. Det var... Holy shit. Det var ikke særlig imponerende airtime, men hvor kæft, der var G-kræfter i bunden, mand. Det var floater. Det var virkelig floater, men hold kæft, det var fedt for det.